Hey guys, welcome to my channel. I'm Rasmus Beck, and this is the Finland series, and ja, Cash blev det, som lovet, og ja, jeg har tænkt lidt på, hvad fungerer og hvad fungerer ikke så godt, når vi spiller Cash, og der er andre formentlig enige, og det helt store, ikke nødvendigvis problem, men det vi mangler på Cash, det er B. Vi er sindssygt dårlige til at gå på B. Og derfor gør vi det heller ikke så meget mere, fordi det lykkes virkelig sjældent. De eneste gange vi går på B, det er i IK-situationer, hvor vi prøver at lave et rush, ikke? Og så taber vi. Og så går vi af og til på B, efter vi har spredt os ud, fordi der har skabt sig en åbning herover, og det er også fint nok. Men jeg kunne godt tænke mig at prøve at lave et dedikeret B-tech i en buy-situation, med et fuldt buy. Og lad os bare springe direkte ud i det. Vi går på B, og det er et forholdsvis hurtigt take, hvor vi har alle 5 mand med. Derfor skal det også gå forholdsvis hurtigt, inden de opdager, at vi ikke findes i andre steder af mappet. Hvorfor kan jeg ikke købe? Sådan der, den sætter vi lige til. Noget i den stil, tror jeg. Så. Okay. Så alle 5 mand med på B. Og vi kan starte med mand nummer 1. Nu prøver jeg at sætte tal på folk, så kan det være, det bliver lidt nemmere at forstå. Mand nummer 1. Han får lorten. Han skal holde, at der ikke kommer et push ned fra midten. Og hvorfor har jeg ikke... Der er godt nok meget, jeg kan med i dag. Øjeblik. Show... Fuck it. Okay. Han holder lige, at der ikke kommer et skub fra midten her. Må gerne lige kigge også, om der skulle være en, der pusher over fra A derovre. For vi skal helst ikke have nogen om bag os, der kan lave et backstab. Så det bliver hans rolle lige at stå her, indtil vi laver taket, så følger han selvfølgelig med. Godt, så har vi 4 andre mand. Det første, de lige skal være opmærksom på, når vi går ind her, det er, at der ikke kommer et push selvfølgelig. Så det er noget med at lige få holdt dem væk, hvis der skulle komme noget. Så er vi jo 4 mand, det burde kunne lade sig gøre. Og det næste, vi skal være opmærksom på, det er en eventuelt AWP. De kan godt lide at stå her. Eller inde i checkers. Så det er jo noget med, som vi vist også gør allerede. Lige at smide en flash, og så komme ind her. Vi skal nemlig have 2 mand. Det bliver mand nummer 2 og mand nummer 3. De skal ind i checkers. Toxic. For, rimelig hurtigt. Fordi de skal smide granater. Så mand nummer 2, han kommer ind. Skyder lige ruden ud, den skal vi have ud. Så stiller han sig op på den her kant her, og helt ind i hjørnet. Og der skal han smide en smoke. Den gemmer vi lige. Mand nummer 3, der også kommer ind i Toxic, han skal helt hernede i bunden. Det kan være, at vi lige skal bruge lidt mere utility på at få ham helt ned i sikkerhed. Det burde ikke være det helt store problem. Noget alternativt vi kan gøre også er at smide en smoke her i stedet for. Det eneste jeg ikke bryder mig om ved det er, at det sænker vores proces ret meget, og det skal gå forholdsvis hurtigt jo. Nu er den der heller ikke særlig god, men det skal gå forholdsvis hurtigt. Så jeg er størst fan af at holde os til flashene. Godt, og han skal som sagt herind. Han finder så lige den her tykke stang her, som krydser over med den her tværgående, tynde stang. Cirka der, og så står han her, og så skal han smide nogle granater også. Ja, og de 2 andre, mand nummer 4 og mand nummer 5, de bliver stående her omkring. Og skal ligesom sørge for, at der ikke kommer et videre push. Ikke nogen grund til at begynde at stå og lege med AWP'en her. Men eventuelt en, der kan stå her, en, der kan stå her eller et eller andet. Og så bare sørge for, at der ikke kommer nogen ud, der kan drille vores mand i Toxic. De burde ikke kunne se vores mand i Toxic. Herfra og herfra kan vi ikke se ham, der står i hjørnet. Hvis de pusher herind, kan de heller ikke se ham, men det er meget tæt på. Det er derfor, vi har folk til at stå her. En dude, der måtte stå inde i checkers, kan heller ikke se noget. Vores mand står deromme bagved. Godt. Så
lidt om selve taket. Jeg har sådan tænkt på, hvad det er, hvorfor er det går galt, når vi går på B. Og jo, AWP'en kan drille os lidt, tage et pick. Men jeg synes ikke, det er AWP'en, der er problemet. Jeg synes, det er, når vi kommer ud på site. Det er virkelig sjældent, at vi kommer ordentligt ud på site, får et plant, og har folk i nogenlunde gode behold. Jeg kan ikke huske, hvornår det sidste skete. Og det er også fordi, at vi har ikke rigtig noget til B, som jeg snakkede om til at starte med. Altså, vi smider vores smoke der, og så smider vi en flash eller et eller andet, og så håber vi på det bedste. Og den her flash her, hvad fuck er det i øvrigt? Altså, jeg smider den også selv, men den flasher ingenting. Ingenting, når man lige prøver at kigge på det. Folk kan godt lide at stå her. Han bliver ikke flashet. Folk kan godt lide at stå nede i headshot. Han bliver heller ikke flashet af den. I kan se, den er dernede. Selv ham, der måtte stå i næst, han bliver sgu heller ikke flashet af den. Den flash der, den flasher ingenting. Så det er også noget, vi skal se på. Hvordan kan vi smide en bedre flash? Den flasher ingenting. Godt. Ja. Så som sagt, vi skal kunne gøre et eller andet ved vores B-take her. Og nu plejer jeg selv at spille på B-side som CT'er. Så jeg ved, at som sagt, populære positioner, også nogle af dem, jeg godt kan lide, bag den her kasse her, eller nede i headshot her. Det er sådan, hvis man holder sig inde på site. Nu mig og Is, vi plejer faktisk at skubbe lidt frem, hvor Is han tit tager AWP'ens rolle, lige at få noget info, og når hvis han ser, der kommer mange, så plejer han at trække sig op omkring site. Jeg plejer at spille i checkers. Det kommer vi til senere, hvordan vi ordner ham, der måtte stå derinde. Men som sagt, ikke noget vi behøver at bekymre os om i udgangspunktet. Han kan ikke se nogen af os. Godt, så det vi skal gøre, det er, at vi skal bruge nogle granater til at få rykket rundt med folk. Vi skal have skubbet dem ud i nogle ubehagelige situationer, hvor de ikke lige havde regnet med, at de skulle stå. Så de er lidt uforberedte, og så skal vi udnytte det til vores fordel. Det er det, jeg tænker, vi skal prøve. Så hvordan gør vi det bedst? Nu satser jeg på, at det er rigtigt, hvad jeg siger. At der ligesom er nogle positioner, som er populære. Det kunne også finde på at være folk, der står heroppe. Det synes jeg ikke er det helt store problem. Man er rimelig fanget her, og altså man kan ikke gøre det helt store herindefra med det samme. Han er også forholdsvis nem at fange med en flash fra væggen der. Så det her område her er ikke det helt store problem, synes jeg. Jeg synes det vi skal fokusere på, det er at få rykket ham her væk, og vi skal have rykket ham her væk. Eller i hvert fald få deres positioner annulleret på en eller anden måde. Og så kombinere med, at vi får dem til at rykke rundt med, at vi ligesom laver angrebet, smider nogle flashes, og så får dem nubbet. Godt, så selve taket. Først, det var mand nummer 2. Han har hoppet heroppe i hjørnet, skyder glasset ud, når han kommer ind i toxic, og så skal han smide en smoke. Og den smoke, han skal smide, den skal afhjælpe ham, som måtte stå i headshot. Og det vi gør, det er, at vi finder de her 2 brune prikker. Så går vi herop til toppen af taget, sådan cirka i midten af prikkerne, og så lige lidt ud mod højre side. Op til toppen af taget. Så tager vi et skridt fremad i løb, og smider en helt almindelig smoke. Så det er noget med bare at trykke på fremad-tasten, og så slippe granaten. Nærmest lige så snart man har trykket. Så den bouncer af væggen der, og så sætter den sig fast her. Og den er ret cool, fordi nu bliver han nødt til at rykke sig, ikke? Så han kan gøre 2 ting. Han kan rykke sig op på side. Det kan han ikke komme til, hvilket jeg forklarer lige om lidt. Eller han kan løbe herned i main. Og hvis han gør det, så får vi senere en smoke her også. Så det er ikke noget problem. Jo, så skulle han stå herude, rimelig åbent, hvis han var en idiot, og så bør vi kunne nå ham, ikke? Så det er de 2 ting, han kan gøre, eller han kan blive stående. Og vi håber, at han bliver stående, fordi, altså, som sagt, det er ikke noget problem, hvis han gør nogle af de andre ting, men vi håber, at han bliver stående. Fordi, at når smoken den ligger heroppe, det er cirka her omkring,
Så når vi laver vores take, og vi får folk ind i checkers også, det skal jeg nok forklare senere, så kan de se hans ben. Så hvis han står der, noget med lige at finde hovedet, eller bare spray ham ned. Og han kan ikke se tilbage her. Ja. Så det er den første smoke, vi skal smide. Så er headshot annulleret. Det næste, vi skal annullere, det er ham, når man står ved den her boks her. Og det er den måde, vi gør det på. Det er med en molly. Og det er ham, mand nummer 3, som kom herind og fandt de her 2 bjælker, der krydser hinanden. Så skal han lave dobbelttast-kastet. Altså trykker på begge museknapper. Det der mellemkast der. Så skal han finde den her lampe. Ud til den første rille til venstre i væggen her. I kan se de her riller her. Ud til den første rille. Og ned til overlæggeren på døren her. Så skal han dobbeltklikke tasterne. Selvfølgelig lige være klar på, at vinduet er blevet skudt ud. Han skal også smide den forholdsvis sent. Altså vi skal have smoken dernede fra først. Så skal den komme rimelig hurtigt efter. Så det er noget med lige at time det ordentligt. Så skal han hoppe og slippe den. Og den lander der. Så ham der står her, nu skal jeg ikke lige dø. I kan godt se, den tager hele området. Han bliver nødt til at flytte sig, ham der står her. Og hvad kan han gøre? Han kan hoppe herned. Hvilket jeg snakkede om før, jeg ikke synes er det helt store problem, hvis han gør. Eller han kan hoppe ned i headshot. Nu er det jo ikke sikkert, at der er 2 på side her. Det kan også være, der bare er 1. Men altså hvis han er nede i headshot allerede, ikke noget problem, så kan han i hvert fald ikke, det er også det, jeg snakker om før, han kan ikke flygte op på side, fordi vi har altså mod til at ligge her omkring, ikke? Så han hopper formentlig ikke op på side. Den ligger længere tilbage i øvrigt. Vi kan se det her brændt her. Og hvis der så kun er en på side, og han står heroppe, jamen så håber vi på, at han går herned i headshot. Og så har vi smoken allerede. Eller den kommer nogenlunde samtidig. Og så prøver vi at få et pick. Så det er den måde, vi skal rykke rundt med folk på side på. Ja. Så skal vi... så når vi laver selve angrebet, så de 2 gutter, som står og holder her, det er dem, vi skal have arbejdet ned i checkers. Og det kan man jo begynde igen med at smide noget flash eller en art. Det kan også godt være, at smoken er en fordel. Og så simpelthen smide vores granater derover. Nu sagde jeg, at det sænker vores proces. Det gør det nok også lidt. Men vi kan også bruge det til vores fordel. Til at få de 2 mand, mens der bliver smidt granater, få de 2 mand heroppe omkring og være klar til at gå ind i checkers. Noget med måske at smide en popflash. Og så se om der er nogen herinde. Kunne også smide molly ind i det der område, hvor det er populært at stå. Bare for at sikre sig, at man ligesom har checkers. Noget andet man også kunne gøre, det er, at den ene af dem smider en popflash, der ryger hernede bagved. Det der med de her popflashes her, hvis han står her, så ser han den formentlig og vil reagere på den. Så noget man kunne prøve, var at smide popflashen, og så gå ind, før den overhovedet sprunget foran den her, så man heller ikke selv bliver flashet af den. Men fordi, hvis han reagerer på den og kigger væk, så kan man gå ind her og få ham nubbet. Ligesom udnytte det. Men det er i hvert fald de 2, der står og holder det her område. De skal i checkers. Og de 2, der har smidt granater, de skal så igennem main her. Og det kommer ham, der står og holder rotationen. Han kommer også med den vej. Ja, så de 2, der går i checkers, eventuelt få et pick her. Og så er det noget med at være klar til, at granaterne, de er blevet smidt, når de hopper ind i checkers. Op. Findes der en der? Måske gør der ikke. Når de er heroppe omkring, så er mollyen nok også ved at være færdig. Der kan man eventuelt lige bounce en molly af balkongen der. For bare stresse dem noget mere. Det er virkelig for at få dem rykket rundt. Så de ikke bare står passivt og venter på, at vi piker. Ja. Så det er også noget, man kunne gøre. I forhold til main her, ned til CT, jo, der kunne vi godt lave vores normale her. Det kunne dem, som står hernede og holder det. Ja, det kunne de godt gøre. Smide den. Men det jeg allerhelst vil have, de skal gøre, eller det de skal gøre, det er, at de skal have styr på Heaven.
Jeg ved ikke, om I har lagt mærke til det, men jeg er begyndt, når vi nogle gange går på B i sådan en eller anden random situation, og smide en molly derop. Det ser nogenlunde sådan derud. Det synes jeg umiddelbart er den mest effektive måde at få ham væk på. Man kan også godt smide en smoke derop, men den er lidt tricky, fordi den kan godt have en tendens til at vil bounce af platformen. Jeg har ikke lige fundet den gyldne måde, fordi man skal gøre det i løb og så videre, og hvordan er vinklen lige. Jeg har ikke lige fundet den gyldne måde at gøre det på, så man får den til at ligge derop hver eneste gang. Det kan lade sig gøre. Måske med at smide den lidt lavere. Nej, jeg ved det ikke. Det kan lade sig gøre. Jeg har gjort det før. Men som sagt, den er sådan lidt tricky, og derfor så synes jeg, det er nemmere lige at få fyret mollyen af. Og så er man ligesom klar til at komme ud. Men det jeg faktisk synes, i stedet for at smide den her smoke, der så smoker af dernede, så synes jeg, at ham, der står herude i Toxic her, og har smidt sin molly, han kan lige starte med, inden han smider den her molly, og smoke main af. Det kan vi lige så godt gøre herommefra. Og det er samme sted, ind på den her. Og det er med begge museknapper igen. Finde den her lampe. Og så gå ned i den her stribe, der er ude på højre side af lampen. Ned, og så ind imellem de her to striber. Og så, det er fjollet det her, men lige lidt til venstre, det betyder faktisk noget. Lige en lille smule til venstre på overlæggeren her. Hoppe og slippe. Den hopper af der, og kommer ned og ligger dybt. Det der er vigtigt ved den også, det er at den ligger dybt. Fordi, som sagt, den anden smoke der er heroppe, det kommer til at fungere skide godt sådan her nemlig. Fordi det vi tit kan komme til at gøre, ligesom med smoken op på Heaven, så er det også svært at få smoken til at ligge for 100% samme sted hver eneste gang, når man bouncer den af fra væggen her. Og det vi kan risikere, det er, at den kommer til ikke at blive dyb nok. Ikke fordi det er ikke verdens undergang, men det gør det sværere at skulle se benene her. Så på den måde, så synes jeg, når vi nu har ham her stående, så kan han lige så godt ligge ud med og få smukket main af. Så det er cirka her omkring. Smuk main af. Smid mollyen. Ja, der fuckede jeg op. Det skal I lade være med at gøre, ligesom mig. Men på den måde, ikke? Og så har vi selvfølgelig ham heromme, som smider sin smoke også. Vi får rykket 2 mand i checkers, eventuelt med en smoke her. Og de er klar heroppe. Og det de selvfølgelig også skal være opmærksom på, altså kig efter benene der, eventuelt bounce en molly af balkongen der, så skal I selvfølgelig være opmærksom på det her. Hov. Sådan der. Ja, vær opmærksom på det her hjørne her. Okay, så det er faktisk det take, jeg synes, vi skal prøve at lave. Det er noget med at time nogle granater, så det kan godt tage nogle forsøg. Lige at få det til at fungere 100%. Men jeg synes, den der idé der med at få rykket rundt med dem, specielt heroppe på side, i en situation, hvor vi stort set altid taber, ikke? Det synes jeg, vi skal prøve. Og en sidste ting, det er med hensyn til flash, det snakkede jeg også om. Altså den flash der, som sagt, flash er ikke en skid. Så det er noget, og der er ikke så mange gode måder at gøre det på. Jeg har prøvet at kigge på, om man ikke kunne smide nogle gode flashes herudefra. Det er faktisk svært. Enten så bliver de for dybe og lander heroppe omkring, eller så bliver de for korte og lander kun lige herinde. Så det er faktisk svært at få en effektiv smoke flash herindefra. Noget man kan gøre, det er at hoppe op på den her, eventuelt ham der har smidt de her 2 granater. Hop op på den her. Lave dobbeltklikket igen. Find den her wire, eller hvad det nu er, der er på døren her. Hop og smid. Og den flasher. Nu står der ikke nogen her længere. Det han også kunne gøre, det fik jeg ikke lige nævnt, han kunne godt gå ned i det her hjørne her. Hvilket jeg heller ikke lige vil mene var en naturlig position at stå i. Det kunne godt være, at man valgte at prøve at stå sådan her. Den flasher i hvert fald ham. Den flasher også en person, der måtte prøve at komme herned og stå i bagerste del af headshot her. Ja, så den er mere til folk på side. I forhold til Heaven, så hvis han står sådan her, så flasher den også ham. Hvis han står hernede bag, det ved jeg sgu ikke, om der er så mange, der gør faktisk. Så flasher den ham selvfølgelig ikke. Og så flashes hernede fra. Der er ikke så meget at gøre. Der er ikke så meget at arbejde med. Men i stedet for at smide de her, der er nede og ligger ved jorden, som jeg viste før, at der ikke flasher en skid, så er det noget med at prøve at få dem højt op sådan her. Fordi heroppe fra,
der er det trods alt... Der er de trods alt oppe i en højde, hvor kasserne ikke altid lige hjælper. Altså hernede, der hjælper de ikke en skid, vel? Som vist. Men deroppe, det er der, vi får dem. Man kunne også prøve at lave dobbeltklikket her. Den er faktisk heller ikke så god. Men det er noget med at prøve at få dem højt op, i stedet for de her nede ved jorden. Også den, der vi bounced af der, den er sgu heller ikke verdens mest effektive. Så... Ja, men det er sådan set min B-take-idé. Kræver lidt forsøg og lidt tilvænning, men jeg tror, det kunne være fedt. Farveler.